kendt videre avancement i pokalen. Nu venter kvartfinalen først og fremmest 5-1 sejr her i Hvidovre. Hvad var det for en kamp, du i dag? Jamen, imponeret af den koncentration og i store perioder også kvalitet, vi havde. Og vi vinder klart og fortjent, og det var ikke et mål for stort. Så det var fint, det var imponerende og godt gået af spillerne at være så fokuseret og koncentreret. Og som jeg siger, vi har mange fine spilmønstre og kreerer nogle rigtig flotte og gennemspillet mål. Så det var en rar måde at komme videre på. Og så glæder vi os, lægger pokalen til side, men vi kommer til at glæde os til kvartfinalerne der i starten af december. Og så har du lidt forskellige målscorer på tavlen i dag også. Callum for scoret og Oscar Bosen i en debutscoring for første holdet. Hvad tænker du om, at der er så mange, der kommer på målscoring i dag? Ja, men det var fint, ikke også? Og der var mange, der bød sig til, at der kunne en eller to, der ville også godt kunne have. Kusk tror jeg ville også godt kunne have. Han har i hvert fald grund til at ærge sig over, at han ikke fik scoret. Men jamen, altså, det er jo fint. Altså, det er jo scoringer giver altid selvtillid sammen med sejre, ikke også? Hvis det så kan få kan man sige, for de enkelte spillere til at have lidt mere overskud, lidt mere begejstring, lidt mere arbejde, intensitet, jamen, så klager vi heller ikke over det. Men først og fremmest så glæder vi os på holdets vegne.